og velkommen til Road to Glory med Lewandowski. Jeg gider ikke se på det der. Status lige nu, det er det her hold med Lewandowski selvfølgelig. Så har vi Boateng og resten, det er non-rare. Det ser fint ud, men det kan gøres meget bedre. Og vi går i gang med en kamp. Så har vi fundet en modstander, og vi kommer op imod et Premier League hold med en bronzeangriber, der bare slet ikke passer ind. Så det ser godt ud for os. Håber det går hen og bliver en nem kamp. Hold til Lewandowski. Lewandowski. Dårlig skud af Lewandowski. Så har vi chancen igen. Det går nok til Rafinha. Rafinha lægger den første gang ind. Lewandowski ligger lige derinde. Og den lægger fuldstændig. Der. Jones til Lewandowski. Jeg laver den. Dribler, han får en stor chance. Jeg ved ikke, hvad det der var, men det var i hvert fald ikke godt. Jansen, han lægger den ind over Diouf. Han får den ikke, men den kommer på retur til Vierinha, og han skyder. Lewandowski, han fortsætter med fingrene, og han skyder. Og tæt på. Hjørnespark. Sparker vi igen med Rafinha. Zambrano. Og der er Diouf. Han gør det til 1-0. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vierinha. Han får ligget en afværing til Lewandowski ved lidt finter. Og så er det Diouf. Men den er der ikke lige nu. Hjørnespark. Rafinha sparker det. Og Diouf. Chance. Boateng. Tæt på. Og vi får et hjørnespark mere. Sætter Rafinha skal sparke igen. Rafinha. Lægger den ind over, den ligger godt. Lige til Lewandowski, men han får den altså ikke rettet. Og Lewandowski igen. Lewandowski med lidt finter og ind til Boateng. Boateng hætter ved siden af. Så Lewandowski, han opfanger den og laver et flot skud til 2-0. Godt mål. Lewandowski. Han valgte at rage quit, og vi tager til sejren med 2-0. Ja, og kampens spiller, det bliver Zambrano med 7,8. Så får 277 mønter. Fin kamp.